Hvor er det stærkt. I hope this is being recorded. We are just a few hundred meters away from Vladimirsky. We're filming everything on the ship. We're filming antennas, as we've been told by the source. I can see crew members walking around on the deck. I think they're watching us. There's two men staring at us. Wow, they're looking at us. This is really a strange situation. Almost a tense situation. They're looking at us. Kommer ind med... Med hvad? Gevær. Gevær? Fuck. Han ligger ikke an til at se på os, vel? Der står deroppe. Ja. Han ved væbnet. Ja, det er de. Lad os bare gå lidt væk igen. De er ved væbnet. Og de filmer også eller et eller andet. Ja. Men har vi nok? Ja, lad os bare trække. Alex, vi trækker tilbage. Ja. Trækker væk. Stille og roligt væk herfra. Ja, tak. Vi er få kilometer uden for Sjællands Odde. Samsø ligger lige derovre. Vi er i det, man almindeligvis tror, jeg kalder indre danske farvande. Og der står en russisk sømand og viser sit våben. Fordi vi sejler ud og filme, hvilket vi har ret til. Det er helt vildt.